hjælp mig nu, baby, for ingen andre kan. Og jeg kan intet give, baby, en løgne og besvær om hvordan det kunne have været. Så tag mig væk igen fra løgnene i mig selv. Så tag mig væk på vinden i nattens søvn. Nyse sig. Kunne jeg være tilfreds, baby, med aller mere til? Kunne jeg åbne mine arme og slette det der var?